Loke News. Vi er i dag kommet i Tistrup-hallen, og håndboldkaravanen for Jysk Håndboldforbund er kommet til Tistrup. Og jeg står her med Bettina Sparvat. Håndboldkaravanen, hvad er det? Håndboldkaravanen, jamen det er et projekt, som er igennem Dansk Håndboldforbund, hvor vi tager ud i klubberne og inviterer skolerne over på et besøg, og hvor vi laver nogle forskellige stationer og nogle håndboldaktiviteter en hel dag, og hvor klubben så har mulighed for at dele folder ud, og selvfølgelig i sidste ende, så handler det om at rekruttere nye spillere. Jeg tænkte på, går det frem med håndboldspillere i Danmark, eller går det tilbage? Det har faktisk gået tilbage jo i mange år, men det har lige været en periode, hvor det har været status, altså hvor det ikke er faldende, men hvor det er det samme. Men vi er ramt i kreds 7, blandt andet i seniorafdelingen, og vi har jo også nogle hold, der bløder i forhold til de der uge 16, når de tager på efterskoler. Kan I mærke en effekt, når det er sådan, at landsholdene de gør det godt? Helt sikkert. Altså når det går godt, så er det tit, der kommer flere nye medlemmer ud i klubberne. Ja. Så det vil sige, at det, I arbejder benhårdt på, det er, at håndbold, selve holdsporten, den skal fremad igen. Ja, helt sikkert. Det er, man kan sige, det er meget, meget vigtigt for os, at man har fokus på det sociale, og man har fokus på, og det har nogle andre ting også, man kan give børnene nogle oplevelser i forhold til nu her, hvor IT og computer jo er det, der er virkelig mange børn laver rigtig, rigtig meget hver eneste dag. Så prøver man på at vise, hvad det er for nogle ting, man kan give dem ved at være medlem af en håndboldklub. Og det gælder i øvrigt også til voksne. Så det vil sige, at holdsporten den er ramt af alle de aktiviteter, der er for børn og unge? Ja, håndboldsporten er ramt ligesom mange andre sportsgrene. Ja, det er klar over. Ja. Og så er vi også ramt af samfundsudviklingen. Ja. Altså, at man kan sige, at man er nødt til at være med. Man er nødt til at komme med nogle andre muligheder. Og det er rigtig meget det sociale. Og det er jo også rigtig meget oplevelser. Det er rigtig meget baseret på, oplever vi noget, er det sjovt, er det spændende. Men det sætter også store krav til de frivillige, ja, som jo også har en hverdag, der skal hænge sammen. Så der er mange ting, der er i spil. Tak for interviewet.